glad for, at I alle sammen er kommet. Og jeg vil ikke begynde at nævne jer alle sammen, når I ved, hvem I er. Jeg er helt vildt glad for, at det kan lade sig gøre på grund af frivillige bidrag og en utrolig sød kone, der render rundt og retter mig op. Og jeg vil gerne sige tak, fordi jeg endnu en gang må få lov til at åbne udstillingen Nordlys, en mytologisk kunstforestilling her på Philips Sten- og Billedhuggerværksted. Det er jo dejligt, at vi her for en dag føres tilbage til vikingetiden. En tid, som jo ikke kun rummer beretning om vældige krigere og voldsomme tugter på de store verdenshave. Vikingerne skabte ikke kun historier i øvrigt, de var også gode til historier. De kunne udnytte råvarer til smykker og pelser og meget andet. De var gode til at lave mjød, og de drak også meget af det. Og det tilsatte de så skoven som markens frugter og øvrige sorter af mad. De kunne som sagt også slås, og det kender vi rigtig meget til. Du er med i krig! Du laver et bedre das på din våben! Alt det og meget mere vil man kunne opleve her på denne dag, kombineret med en dejlig udstilling af kunstværker og kunsthåndværk inde i huset. Arrangement, Philip har stablet på benene, og som vi kunne høre med gode venners hjælp. Det er det største endnu, men det er jo også et jubilæum. Og tillykke med det, Philip. Det er 5. gang. Og tak til alle, der kommer her. Kunstnere, kunsthåndværkere, kokke og historiefortællere, vikingelejrens folk med videre.
mænd! I er med til England! Vi skal med! Dræk dem!